I said, ooh, come on, baby, turn the lights off. Ooh, 'cause it's getting late. I said, ooh, I know you're gonna try to hang tough. Ooh, you shouldn't hesitate. Hi, Susan. Ja, vi er lige nødt til at kramme dig en gang til, jo. Hvem er du på i aften? Hvad siger du? Hvem er du på i aften? Det er min veninde, der hedder Lille K of Copenhagen, der har designet den til mig. Du, fra dengang pladen var moderne, skulle jeg til at sige. Hvad laver du her? Skal du ikke ud og spille kamp her i weekenden? Jo, i morgen. I morgen? Hvad fanden laver du så her? Hvis jeg nu siger Clark Kent. Ja. Så siger jeg Superman. Nu røg du ret tidligt ud af X-Factor. Hvordan var det? Det var dus med dyrene. Hvad fanden er sket med håret siden sidst? Jamen, jeg har fået extensions, blevet blond. Hvad er jeres forventninger til i aften her? Jeg skal bare have det sjovt. Jeg tror det bliver bare en fest. Mm. Jeg forventer bare en god aften, altså nogle gode nomineringer. Jamen, jeg glæder mig bare til et godt show, og jeg behøver ikke som sådan at få en pris med, men jeg er bare glad for at være nomineret og ovenikøbet i 6 kategorier. You're going to play tonight. What are we going to hear from you? Yeah, we're going to play some of our upcoming tracks. And of course, we're gonna play our Under the Water. It's all about the music, you know? The set we're gonna perform, we're most excited about that, to make you Danish people go crazy, you know? Hvem er du på i aften? Hvem jeg er på? Det er lidt fra forskellige steder. Det her det er fra Just Female, og så har jeg købt det her i Berlin. Kunne du overveje at blive Connery, babe? Jeg skal ikke afvise, at det ikke kommer til at ske. Okay. Jamen, vi får lige det nummer, så kan det jo være, jo. Er det sådan, at vi snart hører en ny single fra dig? Ja, måske. Jeg arbejder lidt med Alexander Brown i øjeblikket, så vi får se, hvad der sker med den. Hvad er dine forventninger til i aften? Jeg glæder mig mest til at opleve musikken, og så glæder mig til at møde alle de dejlige mennesker, og så skal jeg være skidstiv. Du har lige været X-Factor-vært her, ikke? Foran 40.000 mennesker. Har du ikke det? Nej. Hvem er du så? Hvad glæder du dig allermest til her i aften? Ja, jeg synes jo, den skæggeste pris er den der Kim Schumacher-prisen. Hvad er det næste reality-program, I skal være med i? De unge mødre. Jeg har nogle rigtig hurtige spørgsmål til dig. Brøndby eller FCK? FCK. Toyota eller Audi? Audi. Al-Qaida eller Apartheid? Jeg aner ikke, hvad det er. Facebook, YouTube, my space in. More powerful than politics. Fue que. Aquí no manda usted. Aquí se tiene. Vi har jo ikke set noget til dig, siden du røg ud af X-Factor. Hvad skete der? Hvornår hører vi noget fra dig igen? Snart. Meget snart. Jeg forventer at udgive en ny plade til oktober. Jeg er i gang med at lave en plade. Okay, ja. Mit fjerde album.
Can I get a hand in the air? Everybody do the desert walk all up in here. Can I get a hand in the air? Everybody do the desert walk all up in here. And more of you back for another year. Everybody get your hands up in the air. Yeah, there's a sky, there's a fly. Skal I optræde her i aften, eller hvordan? Nej, jeg har fået æren af at overrække en pris. Forfra eller bagfra? Bagfra. Det var vi sgu meget enige om. Hvorfor det? Det kommer bare dybere. Ja. Det føles bare bedre. Altså, det, jeg tror, lidt mere skrot. Jeg ved det faktisk ikke. Det er lidt afhængigt af, hvordan pengene ser ud. Hvordan har du det med aliens? Aliens? Dem er jeg bange for. Og vikinger? De findes ikke. Hvem har du på i aften? Jeg har Cannibal Corpse på. Okay, hun er en fantastisk designer, altså. Du skal være med næste gang i Paradise, er det rigtigt? Det passer ikke, nej. Der var lige en Facebook-gruppe derovre der. Jeg er her for at møde kontakter. Jeg er jo stadigvæk en integreret del af musikbranchen. Sådan mingle lidt med de kendte. Mingle lidt med de kendte. Det er altså alt, hvad der er gratis, så skal man også tage med, ja. Nu har du taget Danmark med storm. Hvad skal du ikke snart udlande så? Jo, jeg er næsten færdig med den engelske plade, og har allerede ligget nummer 1 i England, og ligger nummer 6 på Danish Charten i USA, og så videre. Så det går derudad. Ricky Martin, han er bøsse. Det ved jeg ikke. Altså, hvis jeg var ham, ville jeg nok have knattet en masse piger. Er jeg bøsse-materiale? Nej, desværre. Så vil jeg sige nej tak. Du vil sige nej tak? Ja. Er det ørebøfferne, der gør det, eller? Vil du sige, at det er en fordel som kunstner at være homoseksuel i dag? Ved du hvad, jeg tror, vi er kommet på et tidspunkt, hvor det ikke betyder så meget mere. Husk lov. Ved du hvad, det er jeg sgu glad for, du siger. Ja, fordi det gør mange af os andre, vi tør at springe ud, jo. Jeg vil sige, at jeg er omgivet af så mange homoer, at jeg efterhånden ikke kan kende forskel på hverken det ene eller det andet, så for mig er det bare fint. Okay, jamen det lyder sgu meget godt. Det kan også være, at du er homo, jo. Vi snakkes lige ved senere. Connery.dk my